Hej. Jeg vil gerne få den her tændstik til at forsvinde. Ja. Jeg prøver den lige ned her. Der. Og så holder jeg den her. Ingenting. Så jeg tror, de kommer på fulde udblæsning i aften. Og i øvrigt her i boksen, hvor man altså forventer, at der kommer 20.000 tilskuere. Så jeg tror lige, at der er nødt til at skrive til 2050. Så fortsæt med at øve. Her. Så bliv ved med at øve. Prøv at se om du kan det her. Det er ikke så svært. Hvordan? Så snart du ved hvad du skal, så kan du. Men du kan gå ind på andre tryllehjemmesider for at finde ud af hvordan man gør ting og sådan noget. Så vi ses og held og lykke.